Jeg kom til at glemme at lave mit AR op. Træls. Så hvad hedder det nu? Hvad hedder det nu fucking hvad er det nu, jeg vil sige, mand? Det er fucking bollet og sule, mand. Det er fucking lignende, boys. Man, det kunne ikke være sådan, vi er bananas, bananas, ikke? Sulemo going in? Oh, ja, det er en gen, boys. Sig ham, sig ham, sig ham! Oh, shit. Kom her, baby. Nice. Er det lige? What? Der er en rogue, Timo. Gage! Hello, man. Det bliver lige nødt til at gemme.